Ja, Olas. Så er vi tilbage igen. Ja. Sidst vi var hernede i det her omklædningsrum her, der var der næsten helt tomt. Det var lige efter sæsonen var slut, og det vi snakkede om, det var egentlig alt det, der skete i organisationen, og vi begyndte at tage hul på, hvilke spillere der ville komme, og hvad for en type spillere der ville komme, og hvordan holdet så nok ville ende op. Hvordan ser du det nu på den her side af sæsonen, hvor vi nu har fået fyldt med udstyr i omklædningsrummet og fået den rigtige duft af omklædningsrummet og det hele? Jamen, jeg synes jo, at vi med vores sportslige strategi er nået utrolig langt og faktisk kommet i mål. Og derved kan vi jo også sige kæmpe tak til ejerne og kæmpe tak til dem, der spyttede i her i slutfasen, fans og sponsorer, der spyttede i slutfasen, sådan at vi kunne lande Samuel Møjland ind, og ikke en eller anden for os, og selvfølgelig også for fansene, ukendt udlænding. Nu fik vi en ind, der kender, og det var jo meget, meget lucky punch, at vi fik Sami ind. Han havde en kontrakt i Finland, og den blev lige pludselig ophævet. Og så fik vi Sami ind, så omklædningsrummet er jo på nær Bøl og på nær Malte Zetkov, så er det jo, og Victor Gade kommet fra Herlev, så er det fuldstændig gamle kendinge, og de to af dem, altså Bøl og Zetkov, er jo spillere med rødovre, gener, aner. Så på den måde har vi virkelig styrket vores rødovre identitet. Vi har også styrket denne her rødovre vildskab, som vi synes, vi besidder, og som jeg tror, at vi kommer til at se i den her sæson. Hvad giver det dig, at det er sådan en sammentømret kerne af spillere, som du har at spille med her? Det giver mig den fordel af os og rødovre, at vi har et hold, der vil ekstremt gerne. Vi har et enormt drive her på at vil blive bedre hver dag, og på, og det får vi at se, også gerne vil vinde, når det gælder. Nu er vi også kommet, endda også kommet på den anden side af træningskampene. Hvad har det lært dig om truppen og dens kapacitet? Vi har set, at vi er lidt sårbare over for skader. Vi har set, at når vi så har haft skader, har vi også haft alle spillere i spil, og det har været gavnligt for deres udvikling. Vi har set, at vi fortsat, som sidste år, er ret stærke i powerplay. Vi har set et forbedret forsvarsspil. Der er stadigvæk plads til også markante forbedringer. Men jeg synes, at vi i mange områder er på en god vej. Hvad tror du så, holdet har lært, eller burde have lært, af den her række træningskamp her? Holdet har lært, at vi kan spille rigtig godt. Men der er ikke langt til, at overmod og manglende koncentration griber os, og så spiller vi ikke særlig godt. Olaf, jeg tror ikke, jeg vil begynde at spørge dig om at komme spot om sæsonen. Det er meget tidligt stadie, så jeg vil egentlig bare sige held og lykke med sæsonen, og har du et par afsluttende ord? Jeg håber, at vi sammen kan skabe denne her fæstning herinde i arenaen, som vi sammen gjorde sidste år. Vi tog rigtig mange point på hjemmebane i kraft af godt spil af drengene og i kraft af jeres entusiastiske medleven ude på lægterne. Det skal vi fortsætte med, det er fundamentet, og så skal vi blive lidt bedre på udebane, og det tror jeg, vi kan. Tak skal du have, og rigtig god sæson. Tak, Stig.